Og i dag skal vi se lidt på, hvordan Rema 1000 håndterer stress og trives på arbejdspladsen, samt deres nye alternative måde at lave personalehåndbog på. I Rema 1000 har de taget initiativ til at lave en ny og alternativ personalehåndbog på. I stedet for papirformat har de lavet en humoristisk kortfilm, og her kommer den. Hey Jens, der er ting på noget. Har du noget stoffer? Nå, nej tak. Jamen, jeg skal arbejde. Jeg skal se, jeg arbejder med tiden. Vi ses, Jens. Ha' en god dag. Hvad? Er din pause ikke ved at være slut? Det ved jeg ikke. Hvad klokken? Det er i hvert fald en halv time, siden du gik ind. Nå ja. Du må ikke ryge i arbejdstiden, jeg ved du også godt. Okay. Her hos Rema 1000 har vi en meget fri dresscode. Vi vil være både polo og skjorter til vores medarbejdere. Alle mænd, de skal også helst have slips på deres arbejdstid. Og der bliver også udleveret en overtrøje, de kan på, hvis det nu skulle blive koldt. Alle de fastansatte får også udleveret bukser, de kan gå i, så de ikke skal slide på deres egne bukser. Kom ind! Pia, nu er jeg kommet. Jamen, hvad er klokken, Jens? Den er lidt 10. Jamen, du har faktisk set på den i dag. Og det her, det er sket utallige gange, det accepterer vi ikke her på vores arbejdsplads. Jeg vil kalde dig ind til et møde her snart, og så skal vi lige have fået en snak om det her, fordi det her, det går simpelthen ikke, at du kommer for sent utallige gange. Okay. Hej. Hej. Jeg vil høre, om jeg kunne få ferie i uge 29. Jo da, du skriver dig bare på listen herovre, så finder vi ud af det. Super. Har du forresten fået ny frisyr? Ja, det har jeg faktisk. Det er da godt nok. Pænt, det klæder dig. Tak. Det var så den nye videohåndbog, som Rema 1000 benytter sig af. Vi vil nu have videre til et kort interview med Nicolaj Jepsen og chefen Ronny fra Rema 1000. Ja, du er. Hvilken tid på året har I mest travlt? Jeg vil sige, der kan man ikke sige, at der kun er én tid, vi er mest travlt. Vi er faktisk travlt flere gange om året. Altid, når vi starter op i januar måned, så kører vi altid nogle hårde tilbud de første 4 uger. Der er både sundhed i folk, efter de har fået lavet deres nye nyårsforsæt. Så der sælger vi rigtig mange sunde varer, rigtig meget frugt og grønt. Folk har jo rigtig meget dårlig samvittighed. Ja. Og vi sælger rigtig mange økologiske varer. Vi kører altid noget fokus på økologiske varer i januar måned. Så kommer der et lille slip i februar måned, sådan en stille og rolig måned. Og så går vi i marts, der plejer vi at holde vores fødselsdag, som plejer at være godt besøgt, vil jeg sige. Parkeringspladsen er fuld, og der plejer at være knald på. Og så når vi er til påske. Påske har jeg jo i for altid at være det travleste tidspunkt. I hvert fald onsdag op til påske. Plejer at være årets største dag. Og så, man siger, så begynder vi først igen efter sommerferien. Vi er ikke nogen sommerbutik her, så alle de rejser væk. Der er ingen sommerhus, campingplads i nærheden eller noget. Så vi taber en del omsætning hen over sommerferien. Og så begynder vi at komme igen i op til jul. Så morgens aften får den lige et ryg der i starten af november. Og ellers, jeg vil sige, fra nu af og så til 1. januar, der er travlt. Ja. Så er det ikke helt ligesom i nogle butikker, at det er sådan, at julen, det der, det hele, det piker. Det er flere gange om året, det piker. Ja, det er det. Okay. Er der meget stress her på arbejdspladsen her? Det synes jeg ikke. Det synes jeg ikke. Nej, jeg synes, vi er gode til at tilrettelægge tingene og planlægge det. Og jeg vil bare jo gerne sige, at 90% af det er planlægning, og 10% er udførsel. Ja. Så hvis man styrer planlægningen, så undgår man stress. Altså, jeg har ikke tid til at snakke med jer lige nu. Nej. Så det er simpelthen den måde, I som siger, slipper for stress? Ja, det gør vi jo hele året rundt. Ja. Altså, bruger rigtig meget planlægning. Kommer tingene i forkøbet. Altid være et skridt foran, så man har plads til, hvis man har en dårlig dag, eller en medarbejder, der er fraværende. Jamen, så har man mulighed for at indhente det. Eller man når ikke at komme bagefter, man er stadig med. Ja. Det er der i hvert fald mange rundt omkring, som ikke formår at gøre det på den måde. Ja. Og hvad gør I så for at sørge for en god trivsel for alle medarbejdere? Vi prøver da at lave så meget personalepleje som muligt.
man kan sige, nu er vi lidt ramt af vores åbningstider. Det er jo ikke sådan helt vildt nemt at lave store arrangementer for alle medarbejdere, fordi vi er altid åbne. Men vi holder for eksempel skær torsdag, det er festdag. Ja, så starter vi allerede til middag. Det er der mange, der skal bare arbejde langt fra. Det er lukket. Så der tager vi en tur ud og laver noget sjovt sammen med alle medarbejdere. Og så mødes vi en gang, alle de faste medarbejdere også, bare inviterer dem hjem til mig her i januar måned. Vi holder et lille personale møde selvfølgelig og hygger os lidt. Og vi vil sige, vi er meget på bølgelængde, den er, så vi laver alle mulige ting sammen. Vi har både en FIFA-klub og en Otze-klub. Vi skal i sommerhus i U2, vi har sparet op. Så sådan nogle ting gør jo, at vi har et godt sammenhold. Ja. Gratis morgenmad hver dag. Og ja, klar, jo bedre de har det, jo mere yder de også. Ja, det er rigtigt. Ja. Hvad med sådan nogle orienteringsmøder? Er det noget, I har måske fast hver kvartal eller hver måned eller noget? Vi har ikke noget fast. Nej. Det er sådan ligesom, altså vi er gode til at snakke med hinanden, når vi er her. Og hvis der er noget nyt, så er det ikke sådan, at vi går og gemmer det til et møde. Det vil vi jo gerne have ud med det samme. Ja. Så folk de synes altid, det er fedt, når der sker noget nyt, og der er fremgang i serien. Ja. Men det holder vi sådan efter behov, vil jeg sige. Yes. Og så sidst, det var, at vi tog på tur sammen, men det kunne vi jo høre det. Jamen, vi prøver også at gøre alt, hvad der nu er muligt. Og her for 2 år siden, der var vi jo til en fælles Rema 1000 fest i Middelfart. Ja. For alle Rema 1000 medarbejdere. Og det var jo rigtig, rigtig fedt. Der blev brugt 17 millioner for alle fester. Det var helt vildt. Men det var meget godt. Jeg tror, det var penge, det der. Ja. Ja, tak skal I have. Det var så et interview med Nikolaj Jebsen og Ronny Honig. Så har vi Nicoline Poulsen i studiet. Velkommen til dig. Mange tak, mange tak. Jamen Nicoline, du er jo medarbejder i Rema 1000. Ja, det er jeg. Og du skulle fortælle os lidt om det event, vi skal have her til sommer. Ja, jamen altså, vi har jo fundet ud af, at vi vil til Dyr Sommerland. Vi har jo taget nogle plakater op og så spurgt vores medarbejdere, hvor de helst vil hen. Og så har vi bestemt, at selve personalet, de må jo tage deres familie med, hvis I nu har nogle børn. Og så har vi så lejet en bus, som der henter os ved Rema 1000, som vi alle har samlet og er sammen i en. Ja. Og så nu, når vi ankommer til Djurs Sommerland, så har vi også medbragt noget mad, så hvis vi nu bliver sultne. Og så er der så en grill, hvor ting her, der er nok lige 2 personer, de tager nok lige derhen med mad og sådan noget. Og så hvis man bliver sulten, så kan man bare gå derop og få varme noget mad. Ja. Og ja, det bliver så her til sommer. Vi har ikke lige præcis fastlagt en dag endnu, men det bliver i hvert fald til sommer, så det bliver noget godt vejr, vi får. Ja. Så vi tager også sådan cirka afsted der ved 10-tiden, så vi måske er det 11-12 stykker. Og så tager vi nok hjem af ved omkring 6-tiden, så ja. Vi går godt hjem igen. Ja, jamen ja. Det lyder da helt hyggeligt, altså håber det bliver en rigtig god tur. Jamen det håber jeg også. Tak skal du have, Nicoline. Ja, mange tak. Så går vi videre til vejret. I dag er det den 17. december, og vi kan se, at ved Jylland og Fyn, der er det med lidt byer, og København, Nykøbing Falster og Rønne, der er det tørvejr. Og graderne de ligger mellem 4 og 7 grader. Vi ser i morgen, fredag, lørdag og søndag, der er der tørvejr, og mandag bliver der lidt bedre, men også enkelte byer. Og tirsdag bliver det også meget bedre vejr, og det var så vejret. Apple, som er et af de mest populære brands og er specielt kendt for deres iPhones, er netop gået konkurs. Eftersom den ultimative smartphone Era Modular i 2012 blev offentliggjort i butikkerne med meget succes. Den nye smartphone har haft meget stor succes med dens innovative funktioner, og vi har et video, som vi vil vise jer her. Oh, shit.
og det var så breaking news, og vi er tilbage efter reklamerne med flere nyheder.